begyndte nemlig at snakke om den her ferie, som præsten også sagde, så endte vi med at tage til Tyrkiet, selvom vi kun havde kendt hinanden i et par uger. Men vi havde tænkt, ved du hvad, du vil gerne rejse, jeg vil gerne rejse, så lad os bare prøve at tage afsted, så må det skulle blive knald i hvert fald. Og det blev så rigtig meget knald. Den 24.8.22 på det højeste sted i Malaga fik Helena sit livs overraskelse. Chris faldt på knæ og friede til Helena og overrakte hende den smukkeste forlovelsesring. Og jeg kan tydeligt huske den ene date, som vi var på, hvor vi skulle spille minigolf. Jeg skulle hente dig i min Seat Leon. Jeg var sænket og tonet ud. Jeg havde lidt mere hår, end hvad jeg har den dag i dag. Læderjagt på og skulle hente dig. Og så stod du der i den dejlige danske varme brise med dit flotte hår. Jeg bare tænkte, kæft, du ser godt ud. Jeg kan huske, hvilken kjole du havde på. Det var den der blå med det der mønster på og bare ben. Ja. Men da vi så var på den her date, du var ikke bare flot, du var faktisk også virkelig, virkelig sjov. Du var god at være sammen med. Tænk så, at et enkelt swipe tilbage den 1. april 2018 skulle betyde, at vi står her i dag. Jeg skulle finde min allerbedste ven og min allersmukkeste kærlighed nogensinde. Og det er alt for sent at sige april snart. Og jeg, vi kunne ikke skaffe os selv en datter, desværre. Efter 3 forsøg har vi mistet håbet, men det kan du også godt forstå, når du kigger på Chris. Vores 3 drenger, de har gjort, at vi fik jo 3 dejlige svigerdatter. Og fra i dag, Helena, er det også officielt for dig, så du skal vide, at du skal være meget velkommen i vores familie. Siden det var i starten, har det været nemt, meget, meget nemt og lige til. Er der nogle gange, hvor jeg har overvejet, at du ved, hvis det er for godt til at være sandt, så er det nok. Men jeg har fundet ud af, at det er nok ikke det. Og jeg har ikke fundet nogen røde flag ved dig. Ja. Så jeg har nok konkluderet, at vi er rigtige for hinanden. Det skal være nemt, når det er rigtigt. Kan vi score det? Efter som i forud har lovet hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette både for os og for Gud, så forkynder jeg jer at være rette ægte folk både for Gud og mennesker. Jeg er meget glad på jeres vegne. Husk at fokusere på det positive. Vær ærlig over for hinanden. Tænk en gang imellem på, at græsset bliver grønnest, når det bliver vandet. Nej. Mm. Ja. Nej.